Vi er i fuld gang med at operere på den nye hanisbjørn Nords tænder. Få minutter efter, at Nord kom ud af kassen, da han kommer til fra Moskva, der kunne vi se, at han er knækket den ene hjørnetand. Og derfor har vi sammenkaldt et stort team af specialister, der skulle lave en rodbehandling på den hjørnetand. Og det forventede vi var det, vi skulle lave i dag. Men da vi så startede, så kunne vi meget hurtigt se, at der var to andre tænder, der var knækket. Og en af dem, en kindtand, forventer vi at være meget, meget smertefuld, for den har siddet og bevæget sig. Så nu lavede vi om på planen. Så i stedet for har vores tandlæge Hanne så taget de to tænder, der var endnu dårligere ud, og så bliver vi altså nødt til at lave en ny aftale, hvor vi kan få fikset den sidste tand. Umiddelbart efter han fik bilen og faldt i søvn, så tjekker vi selvfølgelig, at alt er godt, og han har det godt. Og så for at give tandlægerne nogle fornuftige arbejdsforhold, så gjorde vi det, vi rullede ham op, og så løftede ham op på et intermittisk bord af paller, så de har en fornuftig arbejdshøjde. Og når så vi er færdige her om lidt, så skal vi så have skilt hele det bord ad og hejst ham ned på jorden igen. Han vejer lige over 400 kilo, så vi har hjælp af et par taljer, der gør det lidt nemmere. Og så vækker vi ham ved at ophæve noget af den bedøvelse, han har fået. Og så sidder vi og venter, mens han får lidt ild på, at han kommer til hægterne. Det gør han efter cirka en time. Og så vil jeg tro, at han har det bedre med sine tænder, end han har haft de sidste par måneder i hvert fald.